En af de ting, som jeg hører i markedet jo, er, at der er en del virksomheder, som har udfordringer med deres CRM-system. Og der vil jeg lige pause og sige, folk har typisk problemer med deres CRM-implementering, fordi man skal se det som en end-to-end-proces mellem systemer, mennesker, kunder og automatisering, og se, hvordan man kan udnytte det fulde potentiale. Og har man ikke en strategi med hensyn til hvorfor, eller last mile execution, som vi siger hos Salesforce, så kan jeg godt forstå, at man har udfordringer. Og jeg har lidt holdninger til, hvad jeg synes, at ledelsen skal sige. Jeg har også lidt en holdning med, hvad skal medarbejderne i denne her jungle af forskellige prioriteter, som de nu har med deres systemer. Så kom den 25. november, så skal jeg prøve at give lidt gode eksempler, men måske også lidt kolorit eller noget eftertanke til at ligesom at sige, hvad er det, der virkelig gør den store forskel? Hvorfor bliver I en succes, eller hvorfor bliver I en mindre succes?